Hej, jeg hedder Christoffer Læsø, og jeg sidder lige og forbereder mig, fordi lige om lidt, så skal vi til at spille Mød mig på Cassiopeia. Og jeg kan kun opfordre jer andre til at komme ind og se det. Det er skide godt. Jeg spiller piloten Hej, og jeg glæder mig til at spille for jer. Vi ses.